Så må vi nemlig komme ned til Holby Strand. Ja. Frederik! Hop. Nej, Frederik! Hop. Frederik! Kan du komme med det der? Afløber! Nå, du får råd her! Nej. Frederik! Så ryler han er. Og så har vi så Slæv og Bagtrup. I overlevet. De kommer jo nok en gang, ja. Første etape. Ja. Så sig hej, Mille. Hej, far. Hej. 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 Godt humør. Der kommer hun der. Og så har vi Bagtrup. De nåede jo nok op en gang der. Lad jeg tro. Han er svært at holde stille der. Og børn de er kommet ned til fjorden. Der er en stor chance for, at de kan komme ned og drukne der. Der er is på, så langt øjet rækker. Hej Mille. Mille. Skal vi med? Hej Mille. Mille. Mille, kom så. Hvorfor i hånden? Hej. Sådan. En tur ud på fjorden. Ja? Ja, så I skal passe på, at der er en flag, der går løs her til havs. Hvem tager at gå længst ud? Hvem tager at gå længst ud? Jeg skal fandme om det. Klar.
gør det. Hvor langt tør du gå ud, Lars? Frederik! Hej! Hej! Skal vi lige have en hop? Hop! Hop! Ja, det er det. Ja, hvorfor? Det vidste du, at jeg Nej, ja, det vidste jeg, du skulle sige. Jeg får så meget med i fysiktimen. Ja, det har jeg altså heller aldrig lært. Men det er rent nok. Der var jeg fysik. Men hvis du tager en glas koldt vand, så det man. Har du styr på det? Jeg kommer. Den her på 200. Mille? Ja. Lad os ind. Ja, du må ikke få så meget. Skal jeg sige? Prøv at se her. Se her. Du har for meget i den her skål, men det skulle lidt med andre. Og jeg kommer og henter dig. Det hedder holde ved, skal det være. Godt at lave ind. Skal jeg hjælpe med noget? Nå, god stemning i skuden. Anders, der er lige vores stol herovre. Men Lars, Anders, prøv at se den i hånden. Der er lige vores stol. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Du er måned af. Den er lige. Men altså, Lars han er lige skabt ro. Han er jo skabt fuldstændig ro over børnene nu. Det var da en helt opgave på den der hånd af den stol der, Lars. Har du blevet tæt? Det blev helt lige med fast. Nej. Det er 10 sekunder. Ja. Dem der briller der. Hvad Mikkel? Mikkel! Den briller der, skal de noget længere væk fra fjernsynet? Ja, skal du sidde så tæt på? Ja, Peter. Du må gerne sætte op. Jeg skal tage det med det her. Det er kun fordi, der er kamera, hvor han laver noget. Ja, det er så. Det er første gang, han rejser sig i dag, Lars. Anders, vi er nødt til at filme Lars, når han gør det der, fordi ellers er der ingen, der tror på ham. Det kan jeg godt se. Det kan jeg godt se. Der er ingen, der tror på ham ellers. Nej. Lars, hund, kød, terrasse. Hund, kød, terrasse. Den er jeres lille pud, der ikke køres på den stykke kød her. Men okay, slør. Han er snavlig. Nej. Koko. Så kommer der mere mad. Så ser vi sgu, om den holder til det her. Den krasser af. Koko. Ud med dig. Koko. Stort stykke kød. Så ser vi, om det ikke kan såle det. Ja, det er godt. Det har jeg virkelig. Au, au! Bare fordi, au! Au! Det er au, det der. Ej, det var lidt koldt. Men det er, hun er stor rest. Men Mikkel, det skulle du ikke blande dig i. Nu skulle du bare være glad for, at du sidder og ser det der. Mikkel, prøv at høre, det bliver jo ikke efter. Hvis man ikke vil efter, så hedder det bare 0 noller og 0 tv. Sådan er det bare. Noller. Noller, det skal vi have nul af. Lars, vi skal ikke ud af det. Så er det bare 0 af. Hvad laver du? Det gør det, Lars. Hvad siger du? Hvad siger du?
Hvis ikke vi hjælper til det, så er det 0 altid. 0 er det helt rigtig over dig. Mikkel, du skal slet ikke koncentrere dig om det, vel? Fordi det er noget, du styrer selv. Ikke også? Men du skal høre efter hver gang. Du kan bare sætte dig. Hvad er der sekretæren? Er der noget til hende også, eller? Jo, de to skulle dele en skål. Ja, jamen, jeg er venner. Nej, der er Katrine skulle dele en skål. Skal vi have noget en skål? Den vil ikke tage, men jeg ved, at hun ikke er sådan en lille der. Ja, det er min gode version. Jeg vil have lignende i morgen. Okay. Dem der kommer måske lidt. Jo, men vi har fået lidt til det. Det er helt Og hvad gør man nu med? Hvad gør man nu med fadet? ikke alle. Lad mig betale med det. Lad mig betale. Skal du gøre mere? Ja. Lad mig betale. Rikke, var det ikke svært taget noget nu? Jeg har taget masser her. Rikke, vil du have noget? Og hvad er det for nogen? Hun laver altid til 2 dage ekstra, det er så. Jamen, vi kan også lige en til uge i morgen. Vi kan også lige en til uge i morgen. Og så kan vi også lige tage uge af søndag. Lars, kom også i morgen. Det er jo smart, så er du fri for at skulle stå og lave igen. Så skal vi godt vise til hjemme, når vi laver fester i 2 dage træk. Nej, men der skal vi også have lasagne. Flæskesteg og lasagne. Det spørger du Mikkel om. Så er vi glade for, at du kommer med. Hvis du smider den igen, så skal du sige. Så spørger Mikkel om. Så er vi glade for, at du kommer med. Hvad er flere ting, eller hvad? Sovsen og Ja, sovsen og Jamen, jeg Du må gerne sidde der sådan med dig, ikke? Simone, hvor er hun henne? Hun er ude med telefonen efter. Simone! Hun er ude. Vil du også have en lyn? Det skal du bare ikke sige. Hun er vel sådan der ude i morgen. Spændende også. Hvis du sagde, at det er en god tur, undskyld, alle kan sidde på hele god tur. Nå. Anders, skal du også have mad? Ja, det så jeg. Du har da vist lige fået sovsen. Det er sundt, det her. Det er ikke sundt.